grund til, at der er en optimisme i det internationale samfund og blandt både virksomheder og forskere, der arbejder med covid-19, at der kan komme en vaccine inden for relativt kort tid, det er, at der er bred enighed om, hvad der skal danne fundamentet for vaccinen. Ali Salanti er professor i translationel mikrobiologi ved Københavns Universitet og en pioner inden for vaccineforskning. Carlsbergfondet har netop bevilget et stort beløb til Ali og hans team og deres arbejde med at fremstille en vaccine mod covid-19 her og nu. Vi har spike-proteinet, som binder til en human receptor, ACE2, og det er den måde, den trænger ind i cellerne på, så den kan dele sig. Hvis man kan blokere den her fysiske binding af virus til de humane celler, jamen, så kommer den aldrig ind i cellerne, når den bliver besprøjet af immunsystemet. Så det er den, som stort set alle baserer deres vaccine på. Det kan jo så være, at vi alle sammen tager grueligt fejl, og at alle går i en forkert retning. Det tror jeg nu ikke, fordi der er både abeforsøg, som nu viser, at hvis man tager den her del, så kan man faktisk beskytte aber mod coronavirus. Så det er den ene grund. Den anden grund, det er, at det er jo en prioritet hos alle de her virksomheder. Også fordi der er store penge, store prestige, og fordi der er et stort pres. Så hvis man kombinerer med alle de her ting, samtidig med, at der altså findes en række uprøvede teknologier derude, det er det, der skaber den her hype. Vi har jo erfaring fra MERS og SARS, så vi er jo ikke startet helt fra bunden. De ligner ret meget hinanden. Og der havde man en lignende approach og fik faktisk lavet nogle funktionelle vacciner. Alis banebrydende arbejde med udviklingen af en vaccine mod malaria har givet ham et unikt forspring i kampen for at finde et effektivt våben mod covid-19. Cirka hvert år dør der en halv million børn i Afrika, primært i Afrika syd for Sahara, af malaria. Det er simpelthen ikke en prioritet at lave vacciner, som udelukkende afhjælper problemer i den tredje verden. Det er en enorm udfordring at skulle lave en vaccine på kort tid. Hvis jeg kan bruge malaria som et eksempel, så har vi jo været i gang i 30 år, 40 år, og der er kommet en på markedet, RTSS-vaccinen, og den virker rigtig dårligt. Den beskytter i nogle måneder. Nu er virus jo heldigvis, og især covid-virus, et lidt simplere mål for en vaccine, fordi der ikke simpelthen er så mange proteiner at ramme. Og en udfordring med malaria har været, at vi skulle finde ud af, hvorhen vi ramte det rigtigt. Men der er stadig store udfordringer, selvom vi ved, hvad vi skal vaccinere mod. Så skal du vise, at den virker, og du skal vise, at der ikke er bivirkninger. For at se, om den virker, så skal du ud og vaccinere 100.000 mennesker. Aldrig før har forskerhold på tværs af lande arbejdet så tæt og fået så mange midler til at løse en pandemi som nu. Bag koordineringen står WHO, der hele tiden sammenholder fremskridtet kloden rundt og varetager testfaserne. Nu får vi jo testet alle de her forskellige teknologier, der er i USA og i Kina og i England og i Danmark op imod hinanden. Og vi vil faktisk finde ud af, hvad virker og hvad virker ikke. Det er jo et kvantespring for vaccineudvikling, faktisk at få testet dem alle sammen op mod hinanden. Og det fantastiske er, at det er det samme antigen, vi arbejder med. Der er en begrænsning for, hvor hurtigt det går. Så når den engelske regering giver 250 millioner pund til den engelske vaccine, så kommer det ikke til at ændre signifikant på, hvor hurtigt I kan rykke frem. Så der er jo en helt naturlig grænse for, hvor hurtigt det kan gå. Hvordan får vi produceret så mange? Er der reagenser nok? Det er jo en kæmpe logistisk øvelse, som vi ikke har med så kort varsel lavet før. Og hvordan får vi den sendt rundt til de forskellige dele af verden? Så den her kæmpe logistiske øvelse, før vi har en til verden, en vaccine til hele verden, det bliver nok mere end 18 måneder. Det bliver fremstillet i medierne som et kapløb om, hvem der når en vaccine. Og også vaccineforskere, vi ser det faktisk slet ikke som et kapløb. Vi ser det som om, at der er et behov for mange forskellige typer af vacciner, men også vacciner, der kan noget forskelligt, men også vacciner, der produceres på forskellige måder. Og dernæst, og ikke mindst vigtigst, så er det sådan, at vacciner, som er lavet på forskellige teknologier, vil virke på forskellige måder. Nogle vil have større bivirkninger, nogle vil have mindre bivirkninger, nogle vil give beskyttelse i lang tid, nogle vil give meget effektiv beskyttelse i kort tid, og så vil beskyttelsen forsvinde. Nogle vil give et meget lavt niveau af beskyttelse osv. Så det vi forestiller os, det er, at på den anden side af det her best case, så har vi en palette af forskellige typer vacciner, som kan noget forskelligt.